Okay, en gang til, kom. Jeg holder over kvarteret 2-3 dage og finder en lejlighed eller et hus, hvor de ikke er hjemme. Hvordan kan du se det? Der ligger reklamer og viser på modden, for postkassen er fyldt. Godt, det er. Skraldespanden er tom, og græsplænen er ikke slået. Godt, garage. Ingen bil i garagen, og ingen lys i huset om aftenen. Nogen af lyset været tændt. Det ser du hurtigt, så brænder det hele natten. Jeg skal hjem kl. 10. Hvad skal det sige? Jeg har lovet min mor. Er du mor streng, eller bestemmer du selv? Jeg er ikke mor streng. Det er jeg ikke. Når du er sikker på, at de ikke er hjemme, så tjek om der står et vindue åbent. Ellers smadrer det bare en rude der, hvor det er nemt at komme ind. Hvad hvis der kommer nogen? Hvem? Hvem er naboen? Naboen. Det er sgu da ligeglad. Hvad venter du på? Spark til, mand. Okay. Kom nu, kylling. Spark nu til, mand. Du er jo mors dreng. Okay, når du går inde i sommerhuset, så går du efter kontanter og alle de dyre ting. 3104, 3104, med. Hvad skal du ned i havnen? Kig på lystbåde. Indbrud nu i sejlklubben. Jeg anmelder nabo